stopper det. Hvis jeg nu... Hvad skal vi sige? Hold dig fra Ungsø, Blåsø, Fred og Jægersta efter. Er den ikke god? Når den er skrevet på dig, så tager vi den væk. Hvad skal vi så tage for? Skal vi tage den næste? Der beder bjerge og høje fred for folket i retssag. Skal vi tage den? Så siger vi det. Så tager vi den her. Den siger vi 72. Mimi? 3. Og så siger vi... Det er meget specielt, hvad I oplever det. Are you going to write a Bible? I don't know if you must write one of those. They have the free choice omkring midterbordet. Det gør det. Det er en rigtig god idé. Se, nu har jeg skrevet. Så kommer jeg tilbage. Jeg har fundet min. Jeg har fundet min, Henrik. Du har ikke for alle børn med. Okay, men det skal være inden for 5 minutter. Jeg går ud. Vil I gøre det her, så er alle børn med? Okay. Ved I hvad, kan I ikke, alle jer børn, der sidder der, kan I ikke komme herop? Og stemme over derovre på skolen af. Alle børnene skal lige herop.